51 passagerer. 2 hunde. En klapvogn. Det må give overskud. Og en toller. Det giver overskud igen. Det er flot, at vi regner med, at vi bare skal have 8 med per gang. Han holder over i spor 2, ja. Ja. Godt. Jeg kan se, du har annulleret. Vi ringer sig ind i spor nummer 1. Det er under. Næste gang. Tønder.